Wir haben in unserer Schule eine ganze Menge an Kindern, die Migrantenstatus haben, und es ist bei uns ständiges Thema, wie wir also miteinander gut auskommen. Und da lag es auf der Hand, dass wir uns damit einmal auch musikalisch beschäftigen. Es ist ein gewaltiger organisatorischer Aufwand, und für einen selber bekommt man von den Kindern, die diese Musik machen und dieses Theater dann spielen, so viel zurück, dass man immer ein halbes Jahr davon zehren kann, wenn so eine Vorstellung wie heute zum Beispiel gut gelaufen ist. For det første så handler det om sproget. Det at kunne få lov til at komme tæt på det tyske sprog. Måske få lov til at være sammen med nogle andre børn, som taler det tyske sprog, og høre det den vej igen, og også lære lidt af det. Det tror jeg jo i sig selv giver noget for vores børn. Så det er en del af det, og så håber jeg på længere sigt, at vi kan få et samarbejde med en tysk skole på den her måde, så vi kan udbygge det og lave nogle flere ting sammen. Entschuldigung, aber wo kommt ihr denn eigentlich her? Na, und wir dachten schon, wir fragten uns das nie. So komische Entdecker wie euch haben wir noch nie getroffen. Wir kennen uns doch gar nicht. Wie seid ihr denn gleich so abweisend? Det har været sjovt, og det har været meget lærerigt. Og så har det været noget nyt at prøve at være med til at synge tysk og sådan noget. Jeg plejer altid at spørge, skal vi være venner? Så siger han ja. Ja, så er vi venner. Also ich fand es schon spannend, in einer anderen Schule zu sein und vor anderen Kindern, mit denen man eigentlich nicht so richtig reden kann, weil die eine andere Sprache sprechen. Aber so war es schön. Jeg fandt lidt mere ud af, at man skal være mere imødekommende og være ligeglad med, hvordan andre ser ud. Man skal være sådan. Tænk på, hvordan de er inde i, ikke udenpå. Ja.